optager, ikke? Og så trykker vi heroppe på. Velkommen til min kanal. Se den nye pakke, jeg har fået hjem. Hvad kan det være i den? Vi prøver at pakke den op, og så vil jeg vise jer, hvad det er, jeg lige har i gemmeren her til jer. Så det prøver vi det lige. Ja, de pakker godt ind, men det skal det også være jo, så det ikke går i stykker. Det er spændende at se, hvad det er her. Ja, det er JBL, mikrofon, jeg skal til at teste. Den starter faktisk selv, når man sætter USB